Hej, velkommen til Firat og Anses screencast. Vi er kommet ind på Brøndby hjemmeside, som I kan se, og vi vil gerne se highlights fra i går. Så det man gør, det er, at man simpelthen lige orienterer sig. Der er Brøndby-logoet, så kigger man her, der er highlights fra 2-1-sejr. Slam, så trykker vi der. Lige om lidt, så skal man lige give den tid til at lukke. Sådan der. Ups. Kør altid, skal man lige give den lov til. Så siger vi ja tak. Login. Hvor kan man logge ind? Der. Og jeg skal ikke logge ind som mig. Der skal jeg logge ind her. Her er der en masse billeder af Megan Fox. Værsgo. Det var et. ups. Det lader jeg se det her. Der har hun også ret pænt faktisk. Jeg synes ikke, der sker så meget her. Vi se til det. Læg det bare ind på vores kanal. Ja, så lige får det prøvet. Det man så kan gøre, når at der sker sådan nogle ting her, det er, at man lige kan gå op i... Eller man kan trykke F5, F5, og så opdaterer man faktisk siden. Men det kan jeg jo ikke se der, så jeg trykker deroppe, og så siger jeg bare Enter. Og det gider den ikke rigtigt. Lad os gå lidt ned og kigge. Kom nu, Brøndby. Hvad sker der her? Så trykker vi lige på play-knappen. Hvor ligger det så? Der er nok mange derinde og se Brøndby Silkeborg highlights her. Det er ikke så tit. Nej, jeg har ikke trykket på min kanal. Kom nu, mand. Er det min kanal?